Goddag derude, Brise her, og velkommen til endnu en video her på kanalen. Velkommen til en video, der omhandler et par spillere på mit fodboldhold, Brise FC, som kører på stort set alle de forskellige sociale medier. Vi har YouTube, vi har Facebook, vi har Instagram, vi har TikTok. Vi kører stort set over det hele, så I må meget gerne følge med de forskellige steder. Vi har også en YouTube-kanal, hvor vi poster ikke hver evig i dag, men det er meget tæt på, så der kommer en masse videoer op på den. Brise FC hedder den, og på Instagram hedder vi også Brise FC, sammen på TikTok og Facebook. Det står selvfølgelig hernede i beskrivelsen, men abonner gerne på YouTube-kanalen. Men jeg har filmet den her intro efter det andet, I kommer til at se, og det er simpelthen på grund af, at den anden intro, jeg har lavet, der var meget vind. Det kommer jeg også til at se lidt senere i videoen. Der er nogle tidspunkter, hvor der er lidt meget vind. Vi var ude at spille fodbold en dag. Mig, min lillebror og unge Gulle fra Brise FC, som bor nede i Sønderjylland. Vi var taget turen til Haderslev for at sparke lidt på mål, og så skulle vi se, om unge Gulle han kunne lave et mål på min lillebror. Unge Gulle, han er ikke særlig gammel, det vil sige, at han er ikke særlig høj, han har ikke de største benmuskler, men han har altså en rigtig, rigtig god sparketeknik, så det vil sige, at han kan altså godt placere bolden. Men hvor svært er det rent faktisk at score på en fuld voksen målmand, som selv giver mig problemer, når jeg sparker, så det vil sige, at jeg har også problemer med at score på ham. Vi var også ude på et tidspunkt, efter vi havde været i Billund Lufthavn, hvor vi så tog på fodboldbanen, hvor Gulle han ramte overlæggeren og stolpen, og fik også scoret et enkelt mål til sidst mod Dennis. Det blev så ikke filmet, men ellers så tog Dennis faktisk stort set resten af boldene den dag. Så Gulle han vil gerne have revanche. Og det får jeg jo så se, om han kunne få, om han kunne få lavet de her mål på Dennis, og man kunne score flere mål end sidst. Og ja, så kan jeg også lige sige, at man kan købe Brise FC's spillertrøjer ind på briseakademiet.dk, hvor man også kan blive trænet af mig. Man kan få mig som ens helt egen online personlig træner, men det kan I læse meget mere på ind på briseakademiet.dk, hvor der er en masse læringsvideoer, hvor I kan lære stort set alt med fodbold. Og så like gerne videoen nu, hvis I glæder jer til at se, hvordan det gik, da mig, Dennis og Gulle, vi var en tur ude på banen for at hygge. Så glæd jer til det, det kommer nu. Så er vi klar ude på banerne her i Haderslev. Kunstgræsbanen i Haderslev. Skal sparke hernede. Dennis er på mål. Nu har vi ham inde over bagved. Gulle og farmand her. Så nu skal vi se, om Gulle han kan lave på basser på Dennis. Vi skal lige have varmet Dennis op. Du får et par stykker lige på. Er lige på? Ja. Det får du. Var knald igennem, altså. Ja, det var lige før, den dykkede lige ned til sidst. Ja. Er du klar? Jeg er klar. Så er du nu, Gulle. Ja. Ja. Så er det lidt sjovt, Gulle. Nej, jeg kan bare se, at den kører hele vejen langs linjen. Jeg kan ikke se, om den er inde. Om så har vi skudt den op i træerne i dag, Dennis. Det var din skyld. Du forlænger den lige. Bolden fra 2019. Og det har spillet kamp ind på Wanda Metropolitano. Der scorede jeg også. Yaya. He gets a lucky deflection. Yaya Toure into Mengo, posting in. He's onside as well. Yeah, he's just drifting through players. He did it like Man City, didn't he? The ball just sticks to him. He'll just run through and just wrong foot the goalkeeper. Mengel there, really nice finish, tucked in off of the post and Pirlo off. Gør det bare igen. Jeg har med de fingerspidser. Ej,
det rører du ikke. Du siger, han er fedt. Han havde ikke fingrene på, vel? Jeg ser kun bolden i målet. Nej, hvor er han heldig. Øj! Han overlever hver gang, jo. Det ligger altså rigtigt. Hvordan tager du den? Den er helt oppe, jo! Det bliver varm nu, mand! Jeg kan mærke, at jeg stiger. Jeg er på vej ud for at juble. Ej, det er godt til. De nye handsker, du. Det er de nye handsker, de er varme nu. Ja! Ja, oh yeah. Det er hårdt. Han står bare derinde, han ved ikke. Han ved, der er hotline blink. Ja! Jo, han er også irriteret med hende, mand. Oh. Jeg ville have haft nogle go. Jeg tog lige at vente. Ja. Det røg over. Røg den over. Det var ikke se. Det var egentlig jeg prøver bare at lave bind med. Det går fedt, hvis han tog den resten af dagen, den ikke gik ind. Men jeg tror, den røg over. Den kan, ligger den ikke på den anden side? Jamen, så røg den nok over. Det var ikke. Så resten af dagen, så troede Dennis, der ikke var mål. Og får han to i streg. Den der er jeg sikker på, den røg over. Så har vi kassen! Ja, mand! Du rammer måske ikke, som du gerne vil. Jeg tror, du fanger ham på den. Ja. Vi havde lige et lille break. Det begyndte at regne endnu en gang. Det regnede flere gange i dag, men nu er solen frem igen. Det begyndte også at blæse helt vildt til sidst. Kunne man måske også se på de klips og de spark, der blev sparket, men det er okay vejr igen nu, så vi skal til i gang. Jeg skal lige skifte batteriet. Det er også løbet tør. Så nu er vi klar igen. Jeg tror, Gulle lige vil have et par spark mere. Han er altså ikke så gammel, så det er altså også svært at score på en fuldvoksen målmand, fordi sparkene har faktisk været gode. Der er bare ikke fart nok på, og sådan er det jo bare at være ung og måske ikke have så store ben, men jeg er sikker på, at når han lige vokser og lige bliver lidt stærkere med benene, jamen, så får Dennis mange, mange problemer derinde. Skal vi lige have lidt flere spark, eller hvad? Skal vi lige lave en enkelt kasse mere på Dennis? Skal vi. Hans selvtillid, han er helt oppe at flyve lige nu. Øj! Den pause.
scoret. Men når man har scoret en, så plejer man også at lave to. Så vi tager lige nogle flere. Så nu vælter det ind. Dennis, han er færdig derinde. Nu er det. Sådan. Ja. Nej. Nu er det for meget, Gulle. Du kører det. Hvor kan jeg have selvtillid, Dennis jo? Vi sætter ham i en seng. Han er ham, der skal til at starte med. Nu har vi ham altså. Ej, hvor de vælter ind. Og så er det lige sket det igen. Vi bliver afbrudt. Nu er lige at få alle i sengen ind. Det blev godt. Det blev virkelig godt. Men det er som om det var små byer. Så stopper lige om lidt igen, så kommer solen, så er vi klar igen. Vi laver lige introen til det næste vi skal her, fordi der er en del vind ude på banen, så der er det bedre, det er bare lidt action. Men vi kører en mod en. Mig og Gulle, jeg ved ikke om det er konkurrence, vi har i hvert fald tre spark hver, eller tre driblinger en hver, skal vi selvfølgelig score på Dennis. Og efter de tre, jamen, så prøver vi at tage tre mere, hvor den anden bestemmer, hvad den anden skal gøre. Så det vil sige, det kan være, at jeg siger, at du skal score med halen. Ja. Så bliver det lidt mere fjollet og lidt sværere. Ja. Så det gælder nok om at få scoret målene til at starte med. Okay, Dennis? Yes. Du går bare for mål, og så rækkefølge, hvem der starter, okay? Ja. Stikken, tak. Okay, jeg starter. No. Lige snart jeg rører bolden, så må Dennis gå ud. Vi tager to spark mere. Du sagde jeg godt nok tre før, men vi tager to mere. Ja. Så du bestemmer to måder, jeg skal score på. Ja. Og jeg bestemmer to måder, du skal score på. Dennis skal selvfølgelig ikke gøre. Og du behøver et stykke tatuel, den har jeg lige lavet. Så vi går herover, det skal ind på mål. Ja, det er min tur, så du bestemmer. Skal vi tage det på.
kanalen, det var for nemt, ikke? Ja. Hvad vi skal have? Skal vi have en, der er svær her til sidst, hvor det måske godt kan gå lidt... lidt galt. Du bestemmer selv, jo. Jeg kunne godt fornemme, at han lige kom lidt ud, så det skulle bare lige hurtigt op. Jeg ved ikke, hvor godt udført chance det var, men... Det tæller. Jeg blev lidt halv bange, fordi jeg kunne høre, at du kom hurtigt ud, så jeg tænkte, okay, så spørg hurtigt op. Jeg ved ikke, hvad han skal tænke dig. Det er blevet ud. Så begyndte det at regne igen, og vi er færdige. Skal jeg pakke sammen? Inden jeg lige selv laver en outro, så kan I selvfølgelig følge Dennis ind på Instagram, hvis I føler, at han har taget nogle gode bolde i dag. Han tog i hvert fald nogle gode bolde til at starte med. En mod en, der var det nok mig og Gulli, der havde overtaget, men til at starte med, der var Dennis on fire derinde. Så mingle Dennis på Instagram. Gulli fik lavet sine mål. Ja, det var godt. Så der var, jeg tror faktisk, det var begge sider. Der var kasser. Ja. I kan selvfølgelig også følge Gulli ind på Instagram. Gustav Gulli. Så hvis I vil se mere til Gulli, så gå ind og følg ham der. Så tak for i dag, Gulli. Tak for det. Og tak til dig, Dennis. Det er altid en fornøjelse at have dig på målet. Jamen selv tak. At du kan give os lidt udfordring. Det var skønt. Ja. Er du også træt nu? Ja, jeg er godt træt. Skal vi ud og have noget mad? Ja, skal vi. Jeg er sulten nu. Så kom vi til vejs ende. Det var en fantastisk dag ude på banen. Det begyndte at blæse lidt til tider, når det var som om, at når skyerne kom hjem, så begyndte det at regne, og så begyndte det at blæse, og så var det lidt svært, hvor til at starte med var det faktisk rigtig godt vejr, og det kunne man sikkert også godt høre på lyden, at det var bedre til at starte med end til slut. Men sådan er det, vi havde en rigtig god dag derude, og Gulli fik scoret lidt mål på Dennis lidt flere end forrige gang. Det er klart, Dennis blev selvfølgelig også mere og mere træt inde på målet, men hans skud fejler altså ikke noget. Han kan virkelig sparke til kuglen, Gulli. Så det er virkelig godt, og jeg er sikker på, at om et par år, så får Dennis endnu flere problemer derinde, for så kommer der mere fart på kuglerne, for teknikken den er der. Nu mangler farten bare, og den kommer lige pludselig, det er jeg helt sikker på. Men klik ind på brisakademiet.dk, hvis I vil se meget mere til de her læringsvideoer, og selvfølgelig også, hvor man kan få fat i Brisa FC spillersæt. Ja, og ellers så like videoen og abonner på kanalen her, og følg Brisa FC på de forskellige sociale medier. Kan selvfølgelig også følge de to drenge, det har jeg selvfølgelig nævnt, ellers så står det nede i beskrivelsen, hvad de hedder på de forskellige sociale medier. Og ellers så må I have en fantastisk dag, og tak til Gulli og til Dennis for at være med i videoen her. Og Gulli, følg med det hårde arbejde, det giver altså på det i sidste ende.